Men der var folk på debatmødet, der gerne ville have svar på netop det her spørgsmål, men andre, Maja Højgaard Nielsen. Er du villig til at gå i regeringen med Willy? Og hvad med dig, Willy? Er du klar til at dele ministerbiler med Margrethe? Når Radikale Venstre har valgt den position, vi har, det gjorde vi jo allerede i efteråret, når vi sagde, jeg tror faktisk, at Helle vil blive en god statsminister. Vi vil have en ny regering.